Hej, her kommer en lille tutorial til akkordlæsning. Opgave 1 i første delprøve. Vi forestiller os, at det her er en opgave, selvom det er skrevet med spritus. Det første man gør, det er at kigge, hvilke toner har jeg liggende i den første akkord, og notere sig eventuelt ud for, hvad er det for nogle toner. Og her har vi en F, et A, endnu et F og et C. Så går jeg nu over på mit eget tomme notepapir, som jeg har liggende ved siden af, og som man selvfølgelig husker at tage med. Mit notepapir, det er sådan noget for svagt seende, det er meget stort. Og der noterer jeg mig nu de toner, jeg skrev herover. Det var et F, et A, et F og et C, og dem skriver jeg nu alle sammen op i G-nøglen. Og jeg sørger for, at de nu alle sammen enten ligger mellem linjen eller på linjen. Og jeg kigger over igen, og min første nederste tone, det var et F. Så den starter jeg med at lægge her. Den ligger her. Så kigger jeg, hvad var de andre. Det var et A og et C. Og nu fordi jeg har lagt F mellem linjen, skal jeg sørge for, at mit A og et C også ligger mellem linjen. Så jeg lægger A'et her, så ligger det mellem linjen. Så da jeg sidder hernede, så ligger det på linjen. Det duer ikke, så jeg lægger det her. Så ligger det mellem linjen. Det var altså de tre toner, jeg havde. Et F, et A og et C. Og så har jeg et F mere, men det har jeg allerede noteret. Så nu er de stablet pænt her ovenover hinanden. Så er det nu, jeg tæller, hvor langt er der fra den ene til den anden, og der kan jeg bruge et lille klaviatur. Og så vil jeg finde ud af, at her fra F op til A, der er der 4 halvtonetrin, og fra A op til C er der 3 halvtonetrin. Så det er altså en 4 plus 3, en dur-akkord, og da den nederste tone er et F, så er det en F-dur. Sådan. Så går jeg tilbage og kigger herover. Er det også F, der er den nederste tone her? Ja, det var det. Så derfor så kan jeg bare notere mig nu herover i min opgave, at det der, det var en F-dur. Sådan. Den næste akkord gør det samme. Jeg noterer mig først navnene på tonerne der. Vi har et E, vi har et C, vi har et E, vi har et G og vi har et C. Så E, C, E igen, G og C, der er 3 forskellige toner. Et E, G og et C i alt. Så der går jeg herover igen og skal notere mig, at den nederste, det var et E, så den planker jeg her på linjen. Så var det et G. Det kan jeg også få til at ligge på linjen. Og så var det et C. Heroppe, der ligger det mellem linjen, så duer ikke. Jeg må ligesom komme herned, og så må jeg lave en hjælpelinje og lave et C. Så nu har jeg alle de tre toner. C, tre forskellige C, G og E. C og E, for nu er de allerede noteret herover. Eller alle sammen noteret her. Jeg skriver lige C, et E og et G. Så tæller jeg igen, og jeg fra C op til E. Jeg går på mit klaver, der finder jeg ud af, at der er der 4. Men fra E op til G, der er der 3. Så igen, en dur-akkord. Den har C nederst som grundtone, så det er altså en C-dur. Så går jeg tilbage herover og kigger, om man har den grundtonen i bassen. Og der finder jeg ud af den nederste her, som er basstonen. Også selvom at det her, det er måske ikke en elbas, der spiller. Det er måske 4 sanger, en sopran, en alt, en tenor og en bas. Så basstonen, den nederste her, har altså et E. Og det var C, der var grundtone. Så det vil sige, at den har en anden tone i bassen end grundtonen end C. Og det noteres ved, at